Okay. Jeg er henne i sådan chilleren sted. Simon på tårnet. Ikke arbejde stående, jeg står sådan åbenlyst. Frederik, jeg beder dig om at komme ovenpå en tur. Ja. Jeg ved ikke, om du behøver alligevel. Jo, hvad så, Frederik? Jeg sidder stok. Ej, virkelig. Jeg kan ikke komme. Du skal jo komme ned sammen med mig. Okay, så vi sidder stok i et badekar. Jeg kan se jer, Møller crouch. Jeg croucher. Det bedste, det her nok, jeg kan se. Og så er det bare spam løs. Hvad er I skyder efter? Det ved jeg da heller ikke. Det ved vi ikke. Jeg så lige så stok ned i et badekar. Så tager vi fast det bad. Jeg kunne godt se med så. For Simon. Det var ikke sjovt at være fucking solo hunter. Simon, ser jeg godt ud? Ja. Hvad fanden er du? Fuck, jeg kører på 25 fps lige nu. Ja, det gør jeg. Det gjorde jeg virkelig også. Hop ind i den. Gå ind i cellen, Frederik. Gå ind i cellen. Den her? Ja. Nej, pis! Fuck dig! Så tæt på! Hvad? Ind i cellen der. Så løber du væk ud. Væk bagved fra dig. Nej, det var med smidt den der i. Fuck dig, Jakob. Du Fuck skal dig. gå overfor. Nej, overfor den sæde, lige før. Den med babyen, overfor den. Det er den forkerte. Jeg kan godt lide Frederik, han virkelig lytter til, hvad du siger. Det er 2 flasker, der ikke gør. Hvorfor er der 2 flasker? Pis. Ej, der er en toiletrulle til den. Jeg er skide ligeglad. Jeg kan fortælle dig. Skal jeg tage dig din rulle TP? Ja. Her, Simon. Nu går jeg ind og giver den til dig, din fucking skraldespand. Tak. Det var faktisk der, hvor jeg var. Det er faktisk, det der, det er faktisk en vogn godt nok, men Fuck dig. Okay, Jakob, hvad for en etage er du på? Første eller den tredje? jeg er på den samme som du er. Okay, nu ved jeg ikke, hvem af jer jeg skal stole på. Det er simpelthen har løjet for dig 500-600 gange i træk. Hvorfor er der en dåse herinde? Det ved jeg ikke. Skal du ikke spørge om, du skal bare lade være med at røre den? Okay, nej. Helt ned for enden, løb helt ned for enden. Den her gang er det faktisk rigtig hent. Ej, du vandt! Jeg var nede for enden, og jeg var om bagved den anden der, som du kan sige. Nej, det var ikke fair der. Hvis du havde kastet tingene i den anden, den jeg var i, så har du opdaget mig. Hej, Flexi. Hej. You wanna know how I got these Kunne du ikke have scars? blevet på hans hold lige lidt længere, så jeg får noob til ham? Jakob. What? What? Nej, ved du hvad, det gider jeg ikke være til. Fuck det der, fuck det der. Det gider jeg ikke. Simon, han flyttede på nogle kasser lige foran fødderne på dig. Godnat, Jakob. Kranen falder sammen. Jeg kan ikke bevæge mig. Jeg faldt. Jeg sidder stok, jeg kan ikke bevæge mig. Hvad kigger du på? Hvad kigger du på? På min skærm, der gemmer jeg mig ned i sandet lige nu. Please, no, please, no, please, no. Det er ikke fair, jeg kan ikke bevæge mig. Jeg kan ikke dræbe dig! Tak! What the fuck skete der lige der? Ej, det er nederen det her. Bare roligt, vi finder ham. Vi finder ham nok en gang. Jeg sidder sikkert stok med det samme igen. Okay, jeg kan så fortælle jer, at jeg sidder stok. Ja tak, okay. Jeg går der, og jeg kan så fortælle jer, at jeg sidder stok. Det er faktisk nok ikke engang et dårligt sted. Jo, bare glem det. Okay.
Okay, ready, jeg får hvor sige, sidder hvor du du er. stok henne ved bøsbaren? Jamen, det er sådan, jeg er sådan oppe i et sted, at jeg ikke er ved at sige noget. Hvis jeg ikke finder mig i den her rundt her, så... hvem er det der oppe på terrassen? Sæt dig noget og nyd en drink. Det er Simon. Det er det, nej, du... det er godt, det er godt. Han er nok et af kasserne eller sådan noget. Jeg sidder stok. Og jeg kunne ikke være mere oppe i et sted. Nu på grund af den her kan ikke komme op. Simon, gem lidt til mig. What? Jeg prøver lige Hvordan at du ikke skubbe døde, noget eller ned hvad? her. Ja, Simon, hvordan- man der? Jeg vil gerne op på dit niveau. Hvad er det her? Hvor fanden var du? Jeg døde igen, jeg ved hvad? Dårligt, mand. Jeg gider ikke det der. Du sad stok anyway, Simon han er lige ved siden af dit dumme ansigt. Ej, jeg ved hvad jeg skal gøre nu. Hej Jakob. Jakob, så længe du ikke kommer ned i kælderen, har det fint. Hej Jakob, hvad laver du når du tager resten? Der er en eller anden, der er der... Hvad laver du deroppe, Simon? Det er ikke mig. Kom, bror, kom ind i Go, huset, pig. Jakob, vil du gerne se mig, ikke? Der, Ind i huset. jeg lige om lidt, der var en eller anden, der skubbede en Jeg kan vandmelon. Der var en eller anden, der skubbede en vandmelon ned på toppen. Lige pludselig kom der bare sådan en vandmelon rullende. Nu ligger den bare og chiller i vandet. Ej, du skulle gå ned i kælderen, så du set mig så åbent. Fuck, jeg står et godt sted. Altså lige her, hvor sådan en her normalt bør stå. Simon, det bedste gemmested, det er bare at gemme sig åben, bror, når Jakob han finder os ikke alligevel. Fuck You ja. will never find me. Taunt. Næ. Hvis du er så sikker på, at jeg aldrig nogensinde vil finde dig, så taunt Silver. Pussycat. Hvad fuck? Okay, du var en vandmelon. Ja. Jeg står som jeg kan se mig så tydeligt. Er du, Nu gør du. er du en båd? Nej, han er ikke. Nå, jeg var oppe på silen. Jeg hop- Ja! Han var oppe på siloen som en lampe. Jeg løb under huset, ikke? Og det er derfor, Okay, jeg går lige ud og tisse hurtigt. Er det simpelthen... Jeg hoppede op på badebroen, og så døde jeg! Kan du please finde et andet map, Simon? Nej, fordi det er alt det gode sker for mig. Kom her, min ven. Nu skal jeg... Ja, kom her, Jakob! Nu sidder stok! Jeg sidder stok! Kom her. Jakob, kom. Er det bare lort? Jeg Jakob! sidder og jeg kan ikke blive noget der! Jakob, kom her! Ja. Han er lige her. Hej. Plus, Det her, det gider jeg slet ikke at være alene fuck, på. Jakob. Bare lad som om det er normalt, Simon. Bare lad som om det er normalt. Er I stok i hinanden nu, eller sådan noget? Nej. Men vi er så stok i et rum, hvor det er sådan lidt creepy, men... Men der Det er sækker creepy, men det var det, jeg blev ved med at falde i sidste runde. Der var der de der dumme hvidøjede pikhoveder, mand. Okay. Okay, lad lad os bare Darth vente. Vader. mange appelsiner, æbler og sådan noget, bananer her. Oh. Ej, Hvad er det der for en gay gangbang? Jamen, hvad fanden? Okay. vil du pille af ham? Mm, Hej. Nej, jeg løber.